Boing, boing, hendes røv går op og ned som en fjeder. Boing, boing, hendes røv går op og ned som en fjeder. Boing, boing, hendes røv går op og ned som en fjeder. Boing, boing, hendes røv går op og ned sådan som en fjeder. Så sexet og freaky er vild, når hun er i min tibi. Jeg skænker hende en bane. Hvis I synes, at I kan genkende omkvædet på det her nummer, så er det altså ikke helt forkert. Det er altså Nick & Jay i en helt ny forklædning. Det hedder Nick & Jay Kompot, og de to unge herrer, der sidder her, det er Rikki til venstre, det er Anders her til højre. Godmorgen og velkommen. Godmorgen. Altså egentlig synes jeg, det kunne være rigtig, rigtig fedt, hvis I spillede videre. Det her nummer, det har simpelthen gjort jer super, super kendte på nettet og alle mulige andre steder. I har fået udgivet en plade. Hvordan opstod ideen til at lave det her Nick & Jay parodinummer, Rikki? Jeg ved ikke, om ideen opstod. Sangen kom før ideen. Vi var på vej på ferie, og anlægget gik i stykker i bilen. Og så sad Anders og spilte guitar ved siden af mig, mens vi kørte. Og så sad han og spilte det, I lige hørte, og så begyndte vi at synge Boing Boing ind over. Og det lød sjovt, og da vi så kom hjem, så lavede vi resten af sangen færdig, fordi vi synes, at der må være at lytte til. Men altså det, man kan sige, der er altså ret langt fra at sidde i en bil med en guitar, fordi radioen ikke dur, og så til at 190.000 mennesker har været inde på nettet og set videoer, at der er kommet en DVD, at I har selv indspillet en CD. Hvordan er det kommet så vidt? Jamen det er nok bare tilfældigheder, tror jeg. Ja. Altså alt kan næsten lade sig gøre med internettet jo. Så, men også det der med den video, der blev lavet, det var jo ikke engang, det var ikke engang os. Der var på den video. Det var en, der havde fundet nummeret og så lavet sin egen video med den. Og ja, så blev den jo spredt helt vildt. Jeg tror, den er blevet set over 190.000 gange faktisk. Ja, det er den. Jeg synes faktisk, lad os lige prøve at se et klip fra den, fordi den er faktisk ret sjov. Den er lidt mørk. Men her kommer et klip, og det er altså en parodi på jer, kan man sige. Boing, boing, hendes røv går op og ned. Som en fjeder, boing, boing, hendes røv går op og ned. Som en fjeder. Altså, jeg troede jo først, det var jer det her, men det er det så ikke. Det er nogen, der har lavet en video på baggrund af jeres musik. Da I kommer tilbage fra den her ferie på Skagen, så gør I melodien færdig. Og så er der så fredagsbar nede på Rosborg Amtsgymnasium ved Vejle, hvor I kommer fra. Hvad sker der den aften, Rikki? Det var en eftermiddag, hvor vi så har spillet den efter skole. Og vi har spillet en lille smagsprøve på den til en fælles samling et par dage i forvejen. Og der var folk godt tilfredse, synes vi, og det må de have været, fordi der dukkede rigtig mange op til fredagscaféen, hvor vi spillede den, og vi fik en masse god respons. Og så har vi ikke rigtig gjort noget siden, men folk har promoveret den for os og lagt den på nettet og så videre. Men det er noget med, der plejer at komme sådan 40 mennesker til de her fredagsbar, og pludselig så var I helt op på at være? Ja, i hvert fald 150 stykker. Ja. Så ja, det var helt vildt. Det er også den mest indbringende fredagscafé, der har været. Og jeg ved ikke, om det var på grund af os, men Har det været. Det håber vi. Men det, der så er sket, det er jo, at I har fået udgivet nummer på en CD hos Copenhagen, eller på Copenhagen Records. Hvordan er det kommet i stand, Anders? Jamen altså, det startede egentlig med, at vi fik en vi startede med at blive spillet på P3, og det var sådan lidt overraskende. Altså, det var sådan det første store skridt, der sådan kom, i hvert fald i medierne. Og så var det så, vi fik en mail fra John & Jules, den der laver musikken for Nick & Jay. Ja, deres producerer. Ja, nemlig. Og de bad os kontakte productmanageren på Copenhagen Records, og så spurgte vi det. Og så faldt det helt ligesom i hak efter det. Mm. Og så er den så blevet udgivet digitalt nu. Altså det vil sige ikke fysisk på CD, men men man kan hente den ned på nettet. Ja, nemlig. Hvad tænkte I, da I fik den henvendelse? Altså, Anders han ringte til mig, for han havde været inde og tjekke sin mail, og lige da han sagde, at John & Jules havde skrevet, der tænkte jeg først, at der var problemer med noget copyright. Ja. Så jeg tænkte, benægt. Men så var det åbenbart positivt, og så, det ved jeg ikke, det var da nok sådan det mest overvældende, jeg lige kan komme i tanke om, at de har taget sig tid til at skrive til os, at vi skulle kontakte osv. Mm. Det var så producerne. Har I hørt noget fra Nick & Jay selv? Nej, vi har heller aldrig været i dialog med John & Jules, men altså, vi fik bare den der mail, og de skrev, at de havde mordet sig rigtig meget over den. Og
det er jo bare fedt at få at vide. Ja. Men man kan jo godt sige, at det her, altså det er jo en parodi et eller andet sted. Hvad er jeres eget forhold til Nick og Jay? Jamen, jeg ved ikke, om det er en parodi. Det kommer an på, hvad man lægger i ordet parodi, fordi det, om det er en hyldest eller om det er en hån, det er i hvert fald ikke en hån, men altså, folk kan tage det lidt, som de selv vil. Dem, der synes, det er sjovt, vi kan grine med dem, de kan morse over det. Mm. Og dem, der synes, det er fedt, vi hylder dem, de kan morse med det. Men altså, vores forhold til Nick og Jay er, at vi har stor respekt for dem, også fordi, at de sidder og har alt det, som de fleste unge mennesker godt kunne tænke sig at have. Mm. Og derfor er der også nogen, tror jeg, der har lidt ondt i røven over det. Ja. Nå, skulle vi ikke lige, når vi nu sidder og snakker om, skulle vi så ikke lige hylde dem, om ikke andet, så lige se et klip fra Boing Boing-videoen, som jo reelt er deres. Natten er ung, og pigen er smuk. Jeg har alle mine homies her, og beatet er dog. Oh. Og ved du, hvad hun siger til mig? Ved du, hvad hun siger til mig? Oh. Ved du, hvad hun siger til mig? Ved du, hvad hun siger til mig? Hun siger, baby, lad mig poppe den for dig. Lad mig poppe den for dig. Boing, boing, hinden slukker op og ned som en fjeder. Boing, boing, og hun bliver bedre, hun bliver bedre og bedre. Boing, boing, så fantastisk, kan næsten ikke have det. Vend nu ryggen til mig, pige, gør mig lykkelig. Hvad er det, Nick og Jay har, som I synes kunne være spændende at opnå for jer? Jamen altså, de har jo fra mange side, der har de jo en musikalsk respekt, som mange nok drømmer om at have. De har en status, altså, som mange nok drømmer om at have. De har mange penge. Det er også det, de fleste drømmer om. Og jamen, det ved jeg ikke. Det er bare, jeg tror, det er en drengedrøm. Mm. Og de har bemyndigelse til at gøre, som de gør. Og musikalt set? Ja, og også bare status derudover at sige fuck janteloven på den måde, de kan opføre sig og sådan noget. Og det er noget, man skal opnå, før man kan gøre det. Mm. Og det synes jeg er fedt. Nu kan man sige, at I har så nået at få en slags kultstatus på et nummer, på en skør idé, opfundet i en bil på vej fra Vejle til Skagen. Hvor skal det her bære hen, Anders, hvis det står til jer? Eller Rie? Ja, altså der er jo mange nye idéer også. Ja. Både noget, der ligger op af det her, og så nogle, der ligger milevidt derfra. Men altså, vi vil prøve at overraske folk, og så give dem forskellige former for musikalske nydelser. Ja. Så det er i hvert fald vores forløbige fremtidsvision. Hvor kommer vi til at se jer næste gang? Jeg ved, I har sendt en sang ind til Multikamri. Ja, men den kom vi så ikke med på, desværre. Men I prøver igen. Men vi prøvede, og det blev vi ved med. Men jeg ved ikke rigtigt, hvor I kommer til at se os næste gang. Mm. Forhåbentlig et godt sted. I skal have held og lykke med det, og tak fordi I kommer og spillede jeres version af Boing Boing. Selv tak.